inden. Kan du gå i seng? Nej, jeg kommer transformers lige om lidt. Nej, klokken er 4:30 om morgenen, vil du godt gå pisse i seng for helvede. Godmorgen, mit navn er Brian, og du er land på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Konnichiwa. Onomash. Godmorgen. Ej, man. Solen skal helt vildt, og mine briller, de vil være fedt, at jeg burde nok have med at lige dyppe lidt noget sæv. Det er bare lige lidt sævvand. Det her, det er plastik. Der skal ikke ret mange skrammer til at rise til, for at de er udlagret. God rigtig dejlig torsdag morgen til mig, og god fredag morgen til dig, og jeg håber, du får en god weekend. Sådan der. Det var, jeg har faktisk haft jeg har lyst til at sige det længe som noget af det første, når jeg åbner videoen. Jeg glemmer det bare. Det er faktisk lidt ondt. Der er ikke en. Lige herfra, hvor jeg er, kan jeg ikke se en eneste sky på himlen. Det lugter lidt af meget varmt vejr, det her. Det ved jeg godt, du ikke gjorde med det. Jeg kommer til at ytre min mening. Godmorgen, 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 godmorgen. Lad os starte lort. Den 37. Hey, jamen så er vi ikke meget bagefter. Så er vi faktisk sådan delvis faktisk lidt foran. Måske faktisk, hvis vi er heldige, kan vi godt putte det ind under, at jeg er lidt foran. Altså fordelen ved at have det der duk på hovedet, det gør, at det trænger ind i de der fluer, og det gennemveder de der fluemærker og mågeklatter, hvad man nu ellers har på ruden. Så er det noget nemmere at komme af med. Så skal der bare viskes et par gange, og så lige lidt sprinklervæske på, fordi det, jeg hader allermest, det er, når der kommer en lille bitte smule regn på ruden, og de der automatisk selvstændige vinduesvisker der, de går amok. Så går de hen og så har du bare trukket striber over ingenting, altså ud af ingenting. Så lige så er der, hvor kommer alle de striber fra? Hvor kommer alle de døde dyr fra? Hvor kommer alle de... Og så kommer panik. Og så dør man. Det er måske overdramatiseret, men måske du forstår, hvad jeg mener, når jeg siger det sådan. Jeg ved det ikke. Hold nu op med det der, din lorte motor, bare fordi du er chillig. Så er det bare her nogle tæsk. En spar, hvad? Hvad? Spar en. Spar mange. Spar to. Spar fire. Spar fire? Bare hele pladen fuld. Hvor blev den blå af? Så blinkede den engang. Åh, menneske, mand. Ej, man kan godt blive lidt sur på jer engang, mand. Altså ikke lige jer, men menneskerasen, ikke? Menneskerasen. Du har lavet en del menneskerasen. Nej, det kan jeg love dig for, jeg gør. Der er så meget alien, som du overhovedet kan forestille dig. Det er simpelthen fredag morgen for dig. Jeg ønsker dig en god weekend. En rigtig dejlig god weekend. Jeg håber, du får en masse fede oplevelser. En masse gode, positive oplevelser. Du får en masse spændende oplevelser. Du bare generelt et hele taget bare noget spændende. Og sådan nogle oplevelser. Fordi det fortjener du. Der er snart sommerferie. Ad. Hvad skal vi da med det? Ja, som sagt, jeg er sommerfyr. Det er også det. Så han hen over rettet ham, det tror jeg. Jeg kan ikke mere mælk. Der er ikke mere mælk. Jeg har ikke mere mælk. Mælk. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til. Jeg ved ikke, hvad jeg skal give. Der var den her i går. Og det er ligesom, at der er nogen, der synes, der måske mangler en afslutning. Det kan godt være, der gør det. Men det hele gik ud på, at en pige fik mig til at tænk tilbage på min barndom. Det er sådan set hele essensen i den sekvens. Det er ikke fordi, at jeg skal overgå nogen, eller min barndom er hårdere end andres. Tværtimod. Den barndom, som nogen kalder rosenrød, eller blomsterrød, eller et eller andet, kan andre synes er hård. Mens andre synes, at min den er rosenrød, og blød, og sød, og alt muligt. Det er jo det der med, at vi er jo vildt forskellige i vores opfattelse af, hvad der er hårdt og grotesk og barsk. Til en vis grænse, så ender vi med alle sammen at blive enige, fordi okay, det er grotesk, ikke? Når han står der på et levende dyr, væsen, og trækker bruger fingrene ind igennem kødet og bare trækker, fordi han har fået monteret sådan nogle syge knive, nejlagtigt et eller andet på det her. Så bruger han bare hånden ind igennem og tager fat i din lever eller dit et eller andet, og så trækker han det ud igennem din tarm, hvis du står og kigger på det. Ikke? Altså, det er sygt. Det er meget billedsk. Det er ligesom, for I forstår det. For helvede. Fordi et eller andet sted, når jeg sidder og tænker over det, ikke, så sidder jeg og tænker, øv mig, vi er ikke ens. Vi har ikke samme opfattelse af hård barndom. Men vi alle sammen kan blive enige om, at tæsk og vold er hårdt, er ikke sjovt. Og det var sådan set bare det, jeg var frem til. Det var egentlig bare i essensen i handlingen, historien. Jeg begyndte at reflektere over min egen barndom. Og sad og vurderede, eller sad og spekulerede i, om den overhovedet var hård for andre. Om den overhovedet... Altså fordi man fik lidt niv i ørerne, man fik lidt tæsk på numsen, og man fik et par lusinger. Går den så ind under hård? Det synes jeg personligt ikke, at den gør. Men jeg kan da godt se, for nogen vil den jo være hård. Jeg kan godt huske, at jeg siger noget med, at det var jo nok lidt min egen skyld. Jeg havde en, der kiggede videoen over, fordi jeg var lidt i tvivl
tvivl, om jeg skulle sende det ud. Og da personen sådan ligesom kigger det over, så siger den så også til mig, den sektion der, hvor altså det kan aldrig blive barnets egen skyld. Nej, det er man nok også ret i, men sådan så jeg jo det, dengang jeg forsøgte at forklare det og fortælle det. Fordi sådan observerede jeg det, sådan så jeg det, sådan tænkte jeg det et eller andet sted. Og det har væsenet, mennesket, jo fuldstændig ret i, at det kan aldrig blive barnets skyld, at den får tæsk, at den får hug, at den får stryns, uanset hvilket form for adfærd barnet har haft. For barnet gør jo bare, hvad barnet har lært. Barnet gør jo bare, hvad barnet har fået at vide. Barnet gør bare som et barn. Så ja. Jamen altså, og jeg tænker sgu ikke ligesom andre mennesker, så derfor så røg det bare ud af munden. Ja, det var også min egen skyld. Jeg kunne bare lade være med, jeg kunne bare have gjort, hvad jeg fik et bedre skid på, ikke? Så det er så frustrerende ved børnene. Og så at jeg tænker, jamen så er det nok min egen skyld, ikke? Fordi børn, de skal lære at høre efter, hvad der bliver sagt, for der er en årsag til, at de får det sagt til sig. Det er fordi, man vil dem det bedste. Ja, og så ved jeg ikke, bliver det her så forvirrende sektion, der lige pludselig kommer ud af det blå? Jeg ved det ikke. Der er nogen af jer, der kommer for at høre nogle anekdoter fra det virkelige liv, og det skal jeg da lige love for i foran her. Jeg vil køre ned, som I kan se, så er vi på grusvejen. Hør, måske kan I også. Vi er på grusvejen. Jeg er på vej ned efter min første skolebarn, og det vil jeg gøre. Så vi ses senere, når den er læsset af. Og jeg vil ikke love noget, fordi jeg kan tydeligvis, ja, der er for meget ADHD, fordi når vi ses igen, så er det ikke sikkert, at det er det her, jeg starter op med. Og det troede jeg virkelig, jeg kunne huske. Pff, det har jeg glemt alt om. God dag, Brian. Ja, jeg ved det godt. Det er noget værre erhvervsdiskoen. Erhvervsdiskoen. Ja. Vi ses her. Hej på dig. Altså, det kan jeg lige godt sige dig. Jeg tror, men jeg ved det ikke. Ikke rem. Ikke er rem. Ikke rem. Ikke rem. Ikke rem. Ikke rem. Ikke rem. Ikke rem. Men jeg ved det ikke. Det vil faktisk være mit... Det er fordi, jeg får... det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Men jeg håber på, det er rigtigt. Det er fordi, min læbepiges far er tyrker, siger hun. Det var det første, jeg vidste. Og så fik jeg så senere at vide, at han er kurder. Og jeg ved ikke, om det er insider-viden, eller om det bare er ren gætteri fra hendes side af. Men nu prøvede jeg lige at spørge hende. Altså, så sådan bare for sjov skyld nærstreger. Fordi hun er ikke tyrker-tyrker. Hun er heller ikke kurder. Hun er dansk kurder. Kurder dansk. Altså, hendes far er kurder. Og hendes mor er kartoffeldansker. Ja, det var mit bedste bud. Jeg kunne selvfølgelig have ringet eller snappet hende, mens hun var sammen med sin far. Og sige, hvad er du sammen med din far? Jeg skal vide noget omkring de her 4-5 bogstaver. Så jeg tog lige en chance mere. Så ærgrim. Eller ikke rim. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke tænkte på det egentlig. Ærgrim. Ærgrim. Jeg tror faktisk, det var mit allerbedste sidste bud, tror jeg nok, dengang. Men ikke rem. Det kan man egentlig godt sige. Det kan det jo sagtens være. Det kan det jo sagtens være. Jeg er på vej over for et tank. Jeg har samlet skolebørn op, og jeg har sat skolebørn af. Og hvad var det for noget ævel, du lige fyrte af der, Brian? Jo, men det drejede sig simpelthen om en udfordring, jeg tog op fra en af jer seere. Som drejede sig om en person, der spørger, kan du sige det her på tyrkisk? Og det kunne jeg sige. Så siger han, jamen det gør heller ikke så meget, for jeg kurder. Ej, det var ikke lige det, han sagde, men det er næsten derhen af, altså. Det er næsten det samme. Og hvad var det, jeg sad og snakkede om ned ad grusvejen? Altså, jeg har fået to lussinger i mit liv, ikke? Og den ene, det var den, jeg fortalte jer om her i går. I forgårs. Og den anden, det var, mens jeg var dreng, tog jeg tingene meget bogstaveligt. Og jeg vidste, at min far, han var meget firkantet. Min far var gået i bad, og han har for en gang skyld låst døren, hvilket undrer mig, for det gjorde min far aldrig. Jeg kunne altid gå ud og tisse, og jeg kunne altid forlade WC'et igen. Og den her gang, for en gang skyld, har min far valgt simpelthen at låse døren. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Jeg fandt aldrig ud af det. Men det er ikke det, der er pointen. Pointen er, at jeg står uden for døren. Så siger jeg til min far, far, jeg skal tisse. Jeg skal tisse. Og så siger jeg, så gør det i bukserne. Og så siger jeg sådan, okay. Og det kan han selvfølgelig ikke høre. Og så lader jeg vandet gå. Jeg skal tisse rimelig meget. Det ender med at være sådan en ordentlig pøl omkring mig. Og min far, han har lige skiftet strømper. Og han har lige skiftet underhyler. Og han lige stået og barberet sig og gjort sig shiny. Og så vader han med sine nye strømper ud i den her pispøl her. Så siger min far, hvad fanden er det? Så får jeg bare en lusse. Jeg stod og græd i forvejen, fordi jeg var ked af, at jeg skulle gøre det i bukserne. Det var jo ydmygende et eller andet sted jo.
Men det var det, jeg havde fået at vide af min far, og jeg skulle virkelig tisse, og det fattede han åbenbart ikke. Og jeg ved så ikke, hvad der gik igennem min fars hoved, udover, jeg tror, han er blevet sur over, at han har fået våde strømper. Og det er så det, ikke? Altså, det er de to ting, jeg har fået lusning for, men jeg tror mere, det er chokket i min far et eller andet sted. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal undskylde eller forklare det. Men det skal jeg heller ikke. Jeg skal ikke undskylde det. Det ved jeg godt. Min far, han var bare... Altså, jeg tror, han har været ramt af ADHD. Jeg tror, han har været ramt af OCD og nogle små ting. Men han vil overhovedet ikke stå ved det, den gamle. Fordi nu har han lært at leve med det i så mange år, så skal der ikke være nogen, der kommer og fortæller ham, at han lige pludselig har det ud af det blå og skal til at æde medicin og alt muligt. Og have det anderledes, end han altid har haft det, fordi sådan har han altid haft meget firkantet et eller andet sted. Men prøv at se, det, nej, skal ikke have det anderledes. Nu har jeg haft det sådan her i så mange år, skal der ikke komme nogen lave på det. Sådan nok. Så det lader vi lige være med. Hvis det ikke er ADHD og OCD, så ved jeg sgu ikke, hvad det er. Pointen er bare, jeg får den lusning, fordi min far træder ud i den der pispøl der. Så siger han, hvad fanden har du gang i, knej? Jamen, nu sagde jeg sgu disse på. Jamen, jeg mente det sgu da ikke, for helvede. Det var sgu da ironi, man. Jeg anede jo ikke, hvad ironi var, man. Jeg tror, jeg har været 3, 4, 5, 6 år eller sådan noget. Jeg tog tingene på meget bogstaveligt. Og det resulterer så i, at jeg pisser på gulvet. Det er de tre, eller to lusning. Jeg ved, jeg har fået tre. Jeg kan bare ikke huske, hvad den sidste var for. Jeg tror, jeg fik den sammen med en bonussøster, jeg fik på et tidspunkt. Men jeg er lidt i tvivl. Og stedmoren, hun nævde mig i ørerne, og hun slog mig i numsen. Og så fandt jeg ud af, at hvis jeg spændte min numseballer, så fik hun ondt i poten, når hun slog. Hun havde ikke særlig meget noget som helst på den hånd der. Hun var faktisk rimelig tynd. For ikke at sige meget tynd. Og det ender så med, at hun klasker mig i måsen, mens jeg står med spændte baller. Og så siger hun, vil du godt lade være med at spænde de baller, når jeg slår dig i numsen? Så åbner man mere ondt i hendes hånd, det gjorde i min. Og så slapper jeg af, og så strækker hun en mere, og så ligesom hun rammer sig, når jeg spændte min baller, så hun får hun i hånden, ikke? Altså, og blev hun bare helt vildt. Og så gik hun sin vej, så det sur kust. Hun var... Jamen, jeg var også stridsom. Altså, det undskylder ikke ting. Men igen, jeg synes selv, visse gange, jeg har været en strid banan. Altså, jeg har leget med tændstikker og futtet hårdt af, lige inden vi skulle have gæster. Altså, jeg har lavet nogle dumme ting. Jeg godt nok. Jeg har sat brandmærke op igennem håret, så hun var jo nødt til at se, om hun kunne fikse det. Og hun stod der i sit stive dress. Og far var så helt, åh, gæsterne kommer 5 minutter. Han bad bare i baggrunden og var helt stresset. Altså i dag, der synes jeg jo et eller andet sted faktisk, det er mega morsomt, når man ser det udefra. Men når man står i det, så tror jeg ikke, det var særlig sjovt værd for mig. Og også dengang, da jeg skulle hjem til de gamle, gik ned og tog noget søvand. Jeg kan ikke huske, om det var mig og Niels, der brændte de der tændstikker af der. Men jeg stod sammen i en lighter under sådan en æske tændstikker der. Det var eddermame godt nok mystisk. Og jeg stod jo med den på lang afstand, fordi jeg havde godt fornemmelsen af, at det ville være sådan noget, det virkelig eksplodere, ikke? Og så det her æske tændstikker her. Tænkte jeg, det bliver fandme underligt. Hvor fanden bliver den flamme af? Og så jeg har den lighter der ind under den der æske tændstikker. Og så kigger jeg ned i den æske tændstikker, tænker jeg, som om jeg skulle kunne se noget, som om jeg skulle... Nå, det er det, der forklarer. I det, jeg gør det, i det, jeg kigger ned i den tændstikker, så siger det bare, whoosh, jeg kommer stik flamme, så eksploderer de der tændstikker bare. På inden i søvandet, ikke også, der, så tænker jeg, så jeg stod jo der og gjorde, hvad jeg kunne for at redde mit hår, ikke? Det var sådan rimelig langt og sådan rimelig ensformet, kedelig frisyr. Og så havde vi... Det minder mig om en, vi kaldte ham Motorveje på et tidspunkt, men han hed faktisk... Han blev kaldt gummi, for han gik altid gummistøvler. Jeg går ned til at tage noget søvand og putter i håret, fordi jeg tænker, så mit hår er vådt, så er det ikke nemt at se. Så kan jeg godt sløre det. Og så gik jeg hjem, og jeg vidste, at gæsterne kom snart, og det var ikke så heldigt. Og så det andet med ham Motorvej, ikke også? Det var en dag, så tænkte han... Han spurgte sin far, om han gav klip ham, fordi han var faktisk ved at være rigtig langhåret. Og så har han taget farens trimmer, det korteste blad, og så har han bare kørt den lige igennem etagen.
øverste etage, lige midt i, bang. Så kom han i skole dagen efter, og så kaldte vi ham motorvej. Og det er sådan en fast lane der, var du nok, hvor du kører hurtigt sådan noget. Og det udviklede sig så til motorvej. Og jeg sagde, hvad? Fordi vi så begyndte at kalde ham motorvej den dag, hvor han havde sat striben. Dagen efter, så kom han med to striber. Altså, fra herfra dertil, ikke? Så kom han med sådan to små stykker, der var fjernet hår på. I hver sin side, sådan lidt for skudt. Så spurgte vi ham, hvad? Gik du i gang igen, og så gav du op, eller hvad skete der? Nej, det er bare restepladser. Det er simpelthen, hold nu kæft. Så hvad fandme, nu vil han gå ind på det der. Nu, det skal være motorvej, så skal det fandme være motorvej. Nej. For helvede også. Børn og barndom. Min far, han har også på et tidspunkt stået op klokken, tror det var halv fem om morgenen. Han stod, og så har han vågnet til den lyd, der hedder den lyd. Så kom vi KB5 til den her lyd her, fordi det var ikke særlig høj. Der var skruet godt ned, så den ikke vækkede hele huset, fordi man havde godt tænkt sig om. Færre går først over og åbner døren ind til sønnen. Nej, hvor fanden er sønnen hen? Han ligger ikke i sin seng. Vender rundt og kigger direkte ind i stuen. Vi bor i sådan en lille lejlighed oppe i Aarhus Nord, oppe i Skyby. Kigger han direkte ind på knejten og sidder og glor på en prøveskærm med dynepakket omkring sig. Bare sidder og glor på den skærm der. Han bliver bare far. Nej, jeg bliver ikke rasende, men jeg bliver bare gal igen. Vil du da godt pisse i seng med dig, knejt? Jamen, det kommer snart. Det kunne jo være Transformers, der kom først jo. Det er jeg ligeglad med, du skal gå ind og have din nattesøvn. Kan du så komme afsted? Jeg ved ikke, hvor længe jeg har siddet der. Jeg ved det ikke. Men jeg kan godt, situationen dæmmer. Men om det er fordi, jeg har hørt det så mange gange, eller tænkt over det, eller fortalt det så mange gange, det ved jeg sgu ikke. Man sidder og glor på prøveskærm. Ja, det var inden jeres tid, langt de fleste af jer. Der var noget. DR havde et prøvebillede, hvor der kørte DR Radio i baggrunden med et ur ude i siden og datoen over den anden side. Og så var det sådan en cirkel med en masse inddelt rum og farver og sådan noget. Det er så sket, jeg bare sidder der og glor. Hvad helvede, mand. Kan du gå i seng? Nej, men jeg kommer Transformers lige om lidt. Nej, klokken er 4:30 om morgenen, vil du godt gå pisse i seng for helvede. Jeg er over for en tank. Yay. Så ses vi senere. Jeg tror ikke, jeg har nogen 12 ture i dag, du. 35 liter, det er ikke så meget den her gang. Det kunne have været mere. Selvfølgelig, men det kan altid være mere. Men jeg tror faktisk ikke rigtigt, jeg har. Jeg tror ikke, jeg har 55 liter i den her tank her. Det må jeg sgu være ærlig at tilstå. Det tror jeg ikke. Eller 80. Jeg tror ikke, jeg har 80 liter i den her tank. Men jeg har svært ved at finde informationerne omkring, hvor meget den kører per liter, og hvor meget den ditten og datten, og hvor meget den står skrevet til og sådan noget. Jeg synes ikke, jeg har været så heldig med at finde informationen den her gang. Og så skal jeg lige love for, at jeg mødte et shellletter ved tankstationen. Hold da op. Altså, havde han ADHD eller hvad? Det ved jeg ikke, så havde hans mundtøj i hvert fald. Ja, han ikke kunne nå at fortælle på den korte tid. Det var faktisk lidt vildt. Trods jeg ikke har min lille pige, og trods jeg ikke har min læbepige, så har jeg stadigvæk en 12-tur til mig. Hvilket bare overhovedet ikke giver mening for mig. Jeg har simpelthen scoret mig en fyr, som jeg aldrig har kørt med før. Og aner ikke, hvor manden eller drengen eller knejten skal hen. Hvor gammel den er, hvor høj den er, eller hvordan den ser ud, eller noget som helst overhovedet. Jeg har ikke den fjerneste idé om noget som helst med den. Om den er spritny op på skolen, det ved jeg heller ikke noget om. Jeg ved bare, at den har et navn, og storskolen, jeg skulle ind og hente den på. Så noget, det synes jeg bare, det er mystisk et eller andet sted. Hvorfor får jeg så noget pølse? Hold da, den skal langt væk, eller hvad? Det er også lige meget. GPS'en eksisterer. Hurra for det. Det håber jeg i hvert fald, den gør. Lad os lige se. Jo, det gør. Jeg skal bare finde et sted, hvor jeg kan stille den. Det med at sætte den i kopholderen, så peger den lidt ned. Altså, nu skal jeg se. Det synes jeg heller ikke er super smart. Vi er på vej op på Skørping Skole, og så må vi se, om vi kan finde den der knæk der. Hvor høj den er, hvor gammel den er, det ved vi ikke. Og så min lille Leppi, hun skulle til eksamen i dag klokken 9 i mundtlig engelsk. Jo. Ja, der tror jeg på, at hun klarer den rigtig godt, fordi hun er mundtlig. Altså, der er rigtig mange børn i dag, der faktisk er super gode til engelsk. Fordi at de vokser op med internettet, og vokser op med det engelske sprog i videoer og alt muligt. Så derfor så tænker jeg, at det er nok helt klart
engelsk, de har som sekundære sprog. Både vi andre, vi fik jo aldrig brugt engelsk, før vi rejste til udlandet. Eller mødte en turist. Og så kom internettet. Nu er de bare over det hele. Både på film og video og lokal. Og hvis du skal vide noget, eller undervises, eller noget som helst, så skal du have engelsk, altså. Vi ses senere. Jeg kører op til skolen og henter den her barn. Må vi se, hvad det er for noget. Jeg skal så åbenbart ikke op og hente ham der fyren. Yberfyrsten, han har fået fri fra i dag og frem til på søndag. Det gør, at kontoret har lidt problemer. Jeg tror, jeg har fået 7 mails derindefra, og nogle af dem berører slet ikke mig. Og så fik jeg så også den her mail, som så åbenbart berørte den her unge fyr heroppe, som jeg skulle op og hente op på Skørping. Han skal ikke hentes alligevel, for der er en afmelding på ham. Så nu er vi at køre til Suldrup. Dog ikke for at hente den der lille trælspige fast. Fordi hun skal også hentes, hun skal også køre. Jeg vidste godt, at Yberfyrsten, han gør det mod mig. Det er jeg træt af. Men det vil sige, det har han jo lagt ind, inden han tog på fri. Ja. For ellers havde jeg ikke haft den her pause. Men jeg kører over og henter en T-flex-tur. Vi ses senere. Jeg tænker, det bliver, når den lille pige på jul, hun er hentet, så ses vi igen. Fordi så skal vi over og fatte lokalturen, og jeg har ikke hørt fra lokalturen, at hun ikke skulle med. Han kan sgu nå en del ting. Han klipper manden der med græsplæne, klipper han der. Kører bare lige, Okay. Jeg har fået samlet sådan en tur op, der hedder en NT Flex-tur, som var lige efter min 12-tur, som jeg skulle køre. Så holdt jeg bare i Ravnkilde og lavede ingenting. Så kørte jeg herover og hentede den. Kørte ud med den, og den skulle så åbenbart til det sagde stoppestedet. Det vidste jeg ikke. Så jeg kørte den ned til dens adresse. Det var åbenbart ned den anden ende, uden for byzonen oven i Køben. Jeg skulle alligevel samme vej for at dreje ud på hovedvejen for at svinge tilbage til Suldrup. Ja, så jeg kørte en lille pige på hjul. Hun er så en veninde med i dag, så hun blev ikke siddende i stolen. Så rejser hun sig fra stolen og går op, og så sætter sig på et sæde. Hvis man ikke er vant til det, og ser det første gang, så tænker man, okay, en kørestolsbruger, der kan stige ud af kørestolen og bare gå selv. Og der er nemlig ikke nogen skavanker med hende. Det er bare over længere tid, så kan hun altså ikke selv. Men hende veninden der, hun var totalt snaksalig, mens lille pige på hjul. Stadigvæk det samme. Always the same problem derovre. Jeg kører over og henter min totalt lille lokaltur, som er blevet udvidet. Og så får jeg den hentet, og så tror jeg, at det er skolebørnene efterfølgende. Jeg vil ikke forestille mig andet. Vi ses her! Oh, det gør mig sjov! Så har jeg fået hentet min lille lokaltur, som blev udvidet, og det ved I også godt, den er blevet, men det kan ikke komme bag på nogen, at den er, fordi det ved I godt, den er blevet, og sådan det er bare. Wow, der må jeg. Ah, nu blev en bus beskidt. Ja. Det regner alle de steder, hvor jeg ikke er i dag. Det er faktisk lidt vildt. Når jeg kommer et sted hen, så er vejene bare mega våde. Som om vejen, altså der har bare været lovfede stråler, bum, lige her. Og det er alle de steder, hvor jeg ikke er. Det er faktisk lidt skægt. Jeg er på vej over efter mine Skørping skolebørn, fordi... Jeg får den tur ud, lige efter min lille lokaltur der. Jeg tror, jeg skal høre noget musika. Det er faktisk lidt frygteligt, fordi det kaldte jeg det også, før Anders Mattesen gjorde det til en ting. Men fordi han puttede det i en julekalender, så blev det en ting. Musika! Nå, det har du fra Anders Madsen. Nej, det har jeg faktisk ikke. Det havde jeg faktisk før. Lidt ligesom Mr. Stan. Det havde jeg fra South Park. Og alle folk troede, nå, men det har du fra M&M's musik. Nej, det havde jeg faktisk heller ikke. Det var faktisk før, han kom ud med sin musik, at jeg kaldte mig selv det. Mennesker. Så har jeg fået samlet skolebørn op, og jeg har sat skolebørn af, og det er torsdag. Det er torsdag. Min lille lavepige skulle ikke ud og køre os i dag. Det er rigtigt, jeg fik en anden 12-tur, det er rigtigt, ja. Og så vil jeg så sige, at jeg regnede jo et eller andet sted med, at jeg skulle have min lille pige fra 12-turen. Den troede jeg skulle have om torsdagen, fordi det kunne de jo lige så godt, når det var ikke en stenkast herfra. Men det røg over på den vognløb, så det, ja. Yeah. Vi bestemmer for lidt her en gang imellem, synes jeg. Men det er sådan, det er. Jeg er på vej hjem over. Jeg vil hjem, og så vil jeg redigere. Ha' noget at spise. Og prøv lige at se, hvad jeg får. Okay, det er kun bagpapir, det ved jeg godt. Det er det eneste, du kan se. Jeg har heller ikke selv kigget nu, men der er kaj. Hvem kan ikke godt lide kaj? Også selv med chokoladekage, så kan jeg stadig godt lide kage. Jeg har den, der smuttet. Tusind tak, fordi du kiggede ind.
Og husk at have dig en rigtig, rigtig god weekend. Og husk at have dig en rigtig, rigtig god dag. Og gør nu det, der er behov for i en weekend, ikke? Se! Så vil jeg sådan set smutte, og så vil jeg... ja, hvad vil jeg så? Så vil jeg slage en ski. Ved jeg. Nej, det giver jeg sgu ikke. Har I stjælt et barn? Sat, han er sådan en kidnapper, mand. Han er kidnapper. Ja. Jeg ønsker jer en god dag. En god weekend. Og så vil jeg tage hjem og redigere. Hold jer munden der. Hold den flyvende. Vi ses lige pludselig. Moin så længe. Og hold den flyvende.